Sønderborg Lufthavn påbegynder en udvidelse af lufthavnen i 2019. I den forbindelse skal der også tænkes grønt, hvorfor kommunen har allieret sig med en landsdækkende medlemsorganisation for et grønnere Danmark. Organisationen Clean er udpeget til at stå i spidsen af et forprojekt, kaldet Grøn og Digital Lufthavn. Det skal være med til at sætte Sønderborg og Sønderjylland endnu mere på landkortet som en grøn landsdel. Og hvad skal der så ske? En af opgaverne, det er jo at kigge på vores lufthavn, vores flytransport. Vi har bedt Gerhard Bertelsen, der er formand for Erhvervsudvalget, fortælle lidt om de grønne tiltag, og hvordan det harmonerer med, at fly generelt forurener meget. Som du ved, så en forbedret infrastruktur og transport i Sønderborg-området, det er jo afgørende betydning for attraktiviteten. Dels at have virksomhed her, også at have tilflytter til området. Der er infrastrukturen jo rigtig vigtig. Og der er en af punkterne, en af opgaverne, det er jo at kigge på vores lufthavn, vores flytransport. Og udviklingen og udvidelsen, den skal være med til at udvikle Sønderborg-området. Og vi ved jo alle sammen, at med vores havneprojekt og de andre fyrtøjsprojekter, der har vi jo, satser vi jo meget på dels at få tiltrukken flere folk, men også som en meget vigtig del af erhvervsturismen. Vi ønsker jo at få virksomheder til at holde store konferencer her og have flere erhvervsfolk til at holde og opholde sig i Sønderborg. Derfor er hotellet Alsik, det er jo en af de ting, man har sat i gang for at opfylde det krav. Og når så først hotellet står, så er vi jo nødt til også at kunne transportere folk hen. Det kan ikke nytte noget, vi lader dem af i Hamborg eller i København, og så skal de sidde og vente til Sønderborg, eller de skal cykle fra Hamborg til Sønderborg. Og derfor er lufthavnen jo et vigtigt element i den erhvervsservice, vi ønsker at give. Og derfor besluttede vi også allerede i 2016 i erhvervsudvalget at igangsætte en langsigtet strategiplan for infrastrukturen herunder lufthavnen. Vi kan også nævne en diskussion om Alsfynbroen, som jo også er en vigtig element i vores udvikling. Og den er jo så ført til, at vi nu er så langt, at vi i begyndelsen af 2019 vil starte arbejdet på en lokalplan, som skal beskrive, hvordan tingene bliver omkring lufthavnen. Og det forventer vi jo så, at det vil afføde en byggeprojekt af udvidelsen af lufthavnen over en treårig periode, hvor vi forventer, at terminalbygningen, som er en af de primære og første prioritet af bygninger, vi skal have igangsat, er gennemført. Og der er det jo Sønderborg Kommune i budgetforliget har afsat 75 millioner kroner med 25 millioner over de næste tre år, 2019 og 2021. Dertil kommer jo så, at vi skal have fat i private investorer på omkring 100 millioner kroner. Og det er der, processen er i gang nu, at få afklaret, hvordan og hvem er interesseret i at gøre de der ting. Det er også derfor, at nogle af emnerne og nogle af tingene, man godt vil fortælle om, stadigvæk er lukket, fordi tingene først skal afklares. Det er vigtigt, at vores private investorer får det råderum, de ønsker, og får deres opfattelse med ind i projektet. Sønderborg Lufthavns nye chef, som kommer fra Odense Lufthavn, står i spidsen for udvidelsen, og han fortæller os om, hvordan udvidelsen skal ske, på hvilke områder, og hvordan tidsplanen ser ud. Der skal ske rigtig mange ting. Vi har jo heldigvis fået politisk godkendt vores strategiske arbejde, som vi har arbejdet på de sidste to år, godt og vel, med nedsat kommissorie og med dygtige erhvervsfolk osv., så har vi jo arbejdet meget, meget fokuseret med en strategi og en handlingsplan, og den er sådan stykket op i mange små delmål, og nu er vi blevet færdige med det første prospekt. Der er sikkert mange ting, der vil ændre sig i det fremadrettet, men de næste par år, det vil gå med, at forhåbentlig ser vi en ny terminal, en ny forplads og faktisk en ny lufthavn inden for de næste 2 til 3 år i Sønderborg. Ja, i dag har I jo nogle dispensationer for at køre, som I gør. Hvad konkret betyder det? Sådan, skal man så have låst af overalt i forhold til i dag? Det bliver ikke mere lukket end det, vi kender i dag, men vi får bare mere plads, så vi kan folde os mere ud, og vi i højere udstrækning kan
kan have et højere aktivitetsniveau, og det er derfor, vi bygger en ny lufthavn. Det er fordi, vi sidder i en facilitet her, som er utidssvarende. Den er for lille. Den hører til en tid, hvor at flytyperne var lidt mindre, til trods for, at man har 48 sæder i dag. Så er reglerne omkring operationer, både fra myndigheder og andet, de er kun taget til mig de sidste mange år. Kommer der nogle nye facilitet i lufthavn? Nu tænker jeg på andre lufthavn, der har man cafeterier og restauranter og sådan noget. Kommer der også noget her, eller er det kun rent lufthavnsmæssigt, det bliver udvidet med? Nej, det er det ikke. Det er sådan, at den facilitet, vi påtænker at bygge, den er 4,5 gange større end den, vi sidder i dag. Hvis vi den her terminal i dag er omkring 620-50 kvadratmeter, og den vi siger goddag til om et par år, den har på den anden side 2500 kvadratmeter. Så det er klart, at i den rejse, så skal vi også kunne rumme mere, og vi skal også kunne have mange flere passageroplevelser, og vi skal også have en oplevelse af, at rejsen den bliver utrolig simpelt. Fra man træder ind ad døren, til man sidder ude i flyveren, så skal det gøres så simpelt, som det overhovedet teknologisk muligt. Det er i hvert fald en af vores målsætninger. Selve bygningen her, skal den så jævnes med jorden, eller bygger man ud fra den her? Nej, vi jævner ikke den her med jorden som udgangspunkt, men vi bygger et helt andet sted på grunden. Og det er derfor, at vi er i gang med at ændre lokalplaner. Det er sådan noget, der tager noget tid. Der er et helt regelsæt for den slags. Men vi er i gang med noget myndighedsbearbejdelse omkring det her, så vi kommer slet ikke til at bygge i nærheden af den her terminal, men et helt andet sted lidt nord for den her terminal, hvor vi sidder i dag. Ude ved starten af lufthavnen, eller banen, eller sådan noget. Ja, det er faktisk det, vi arbejder på i dag. Lidt nord om her, hvor vi sidder i dag. Hvad så med parkeringspladser? Er det større muligheder for at udvide derude, eller hvordan ser det ud? Ja, det er sådan, når man trækker et håndtag og siger, at man skal have en større terminal, og hvis vi gerne vil have flere passagerer, så dimensioneres det hele op. Og det betyder, at i dag, hvor vi har omkring 220-240 parkeringspladser, så får vi på den anden side af 500 i den nye terminal. Så vi får både større og bedre parkeringsanlæg end det, vi kender i dag. Vi får også en større terminal, og vi får en større forplads, så vi kan have et højere aktivitetsniveau. Det er sådan mange ting, som vi rykker i første omgang. Selve afgangspladsen, altså med flyene, bliver den bredere, større og længere, eller hvordan? Ja. Altså det, som jeg indledningsvis sagde, der er to meget store faser i det her, og så er der en masse delfaser, fordi det er vigtigt, at vi har en modulærbar tankegang omkring opførelsen af det her. Fordi hvis nu konjunkturen ændrer sig, eller der sker et eller andet, så vi lige skal gå i dvale et øjeblik, så skal vi kunne det. Men de to store faser, i fase 1, der bygger vi terminal, vi bygger forplads, vi bygger parkeringsanlæg, vi forholder os til indfaldsveje, og formodentlig lidt nyt udstyr, som vi også skal til at understøtte det her. Og det er det, vi gør i den store fase 1 de næste 4-6 år. Så kommer der en periode derefter på den anden side af 2026, der skal vi begynde at forholde os til, hvad vi gør med banen og baneudvidelsen. Fordi vores bane er i dag 1797 meter lang og 30 meter bred. Og hvis vi skal folde os endnu mere ud og kunne flyve lidt længere væk, end vi kan i dag, med lidt større flytyper, så kommer vi ikke udenom, at vi skal gøre os nogle tanker på banen. Jeg kunne se, at I også nogle af de papirer, I sendte ud, det er omkring teknikken. Den skal være, og når det sidste nye, det findes, ja. Altså inden for teknologi. Ja. Kan du nævne, hvad kunne det være, for eksempel? Jamen, hvis man kigger på en tilgang i dag, så kunne man forestille sig, at man allerede, når man kører ned mod lufthavnen, hvis man er en kendt passager, hvilket vi har rigtig mange gæster, der er i dag, jamen, så starter rejsen allerede der med, at du bliver hjulpet på plads på en ledig parkeringsplads. Det er sådan nogle applikationer, man har i dag, som så i stedet for, at man skal køre rundt og stress over, hvor skal jeg nu parkere osv., så får man at vide, at man skal køre til en vis position, så er der en ledig parkeringsplads til en. Og derfra, så vil der også være en løsning, der hedder, at nu går du der og derhen, eller også så kan du tjekke ind allerede nu, hvis du kun har håndbagage eller hvad ved jeg. Så man påbegynder alle processerne tidligere. Det er ikke dermed sagt, at der ikke er nogen mennesker i lufthavnen til at tage vare på en, men de udfører nogle andre positioner og nogle andre funktioner. Så hvis man kigger på det, som, og det har vi selvfølgelig gjort, og kigget på dem, som er nået langt i de her tanker, og kigget på, hvad passagerernes ønsker er, når man møder en lufthavn, så er det at komme så hurtigt som overhovedet muligt fra
fra parkeringsanlægget og ind på den anden side af sikkerhedskontrollen. Derefter så slapper man lidt mere af i kroppen, fordi så er man ligesom kommet igennem den proces, så kan man begynde at forholde sig til, at nu skal man altså bare finde den gate og ud i flyveren. Så man kunne forestille sig rigtig mange ting i den proces, fra at man, som man siger, fra parkere, til man tjekker ind, enten afleverer sin bagage, til man står ude ved gaten. Der kigger vi på alle de højteknologiske løsninger, der findes for den slags. Vi som udgangspunkt har startet med at søge om et projekt, et tilskud fra Vækstforum, og det har vi så søgt om en 600-700.000 kroner, og har fået ca. 350.000 kroner til det her forprojekt. Og dertil kommer så nogle timer, som Sønderborg Kommune bidrager med, og så forventer vi, at vi kan køre det projekt igennem sammen med Clean, organisationen, som jo er en medlemsorganisation, altså en landsdækkende medlemsorganisation, som har som hovedemne et grønnere Danmark. Hvad kan man lægge ind af grønne ting i en lufthavn, tænker jeg? Ja, der er det jo det, at foruden flyene, som er et kapitel for sig, som vi jo ikke beskæftiger os med, det er luftfartsselskaberne, der arbejder hårdt på at finde også CO2-besparelser og måske fjerne CO2 på sigt. Men det er ikke sådan set en del af det her projekt. Vores forprojekt, det skal afdække de muligheder for at lave lufthavns faciliteter, det vil sige lys, vand, varme, ventilation, transportbånd, alt hvad det også inden for det digitale, så energivenlig og effektiv som muligt. Og det er det her projekt skal prøve at give en beskrivelse af. Så vi står som et udstillingsvindue for en lufthavn, hvor andre kan komme og se, hvordan man laver en energieffektiv lufthavn. Har du et konkret eksempel på hvad man kunne gøre? Altså, hvad er det? Man kunne ikke lægge en græsplæne udenfor, det er vel grønt. Hvad kan man gøre helt konkret? For eksempel, så er det jo, vi har jo hele energi, de virksomheder her i Sønderjylland, som arbejder med energieffektivitet, de har jo produkter og udvikler produkter. Og det vi vil i den her udvidelse, det er, at vi vil sammen med de virksomheder udvikle og afprøve og tilpasse de produkter til de faciliteter, der er brug for her rundt omkring flytrafikken. Og dermed skabe energibesparelser, så vi bliver en slags udstillingsvindue for andre til at kunne se på, hvordan det hænger sammen. Vi formodentlig tager de første spadestik, når jorden er frostfri. Om det så lige bliver på terminalen, eller det bliver på nogle andre ting, fordi hele den eksisterende forplads og alt, hvad vi har herude, der er også nogle af vores kunder og vores baseselskaber, som ønsker nogle udvidelsesmuligheder. Så det kan godt være, at vi starter her, indtil at vi har lokalplaner og myndighedsbearbejdning og lovgivning på plads. Når vi forventer at gå fra i dag mellem 75.000 og 100.000 passagerer til 300.000 passagerer, så kommer det jo til at give en påvirkning af den service, der skal ydes. Det afgørende er jo, om det lykkes os at få faste ruter. Faste ruter fra andre flyselskaber. Det kan være så Norwegian, det kan være så Lufthansa, det kan være hvad som helst. Og så finde nogle destinationer ude i Europa, vi gerne vil flyve til, samtidig med, at vi vil udvide chartertrafikken, som jo i dag allerede kører med stor succes, hovedsageligt til Italien. Men der er jo også planer på at kigge til mere øst og mere vest i det sydlige, for at se, om vi kan få nogle forbindelser. Men helt afgørende for erhvervstrafikken og infrastrukturen, det er jo, at vi kommer ind med nogle faste ruter til nogle af de store byer i Europa. Og det er det, der arbejdes benhårdt på i øjeblikket. Fordi sandheden er jo den, at mange lufthavne, de er jo i forvejen begrænset i antallet af slots, de kan åbne. Så det er en stor opgave, der ligger foran projektgruppen her. Frem til 2035, der har I nævnt over, at der skal bruges 213 millioner. Det lyder voldsomt til bygninger og sådan noget, for at kunne sende fly og sådan noget længere væk og sådan noget. Er det nødvendigt med så store investeringer i en lufthavn? Ja, altså de investeringer, vi skulle have gjort alligevel, er jo et meget stort beløb af det der. Vi er jo i dag på mange af vores områder, sikkerhedsområdet, paskontrol, om andre områder er vi jo på dispensation med mange af de ting, vi gør. Så der er vi blevet pålagt inden for en årrække også at få de ting på plads. Og det er det, en stor del af pengene går til.
og resten af udvidelsen, den går i etapper. Det vil sige, at vi investerer ikke i at kunne servicere 500.000 passagerer på én gang. Vi siger, lad os tage det skridt for skridt, så vi kan sige, hvis ikke vi lever op til vores forventninger, så kan vi altid sige, jamen okay, nu stopper vi lige første omgang, og så venter vi lige og ser, om der er nye muligheder. Hvorhen vil I tiltrække personale, eller hvad hedder rejsende fra? Er det fra hele Sønderjylland, eller er det Nordtyskland, eller hvordan siger du? Ja, altså der er jo lavet analyser af, hvis man kigger ned i detaljmaterialet, hvor stor i en radius på 50 km eller noget i den stil, hvor mange mennesker kunne komme på tale. Og det er jo selvfølgelig teori, men vi har jo et grænsetrikant samarbejde med området Flensborg og Sønderborg. Og der har vi allerede drøftet emnet. Også i region Sønderjylland-Slesvig har vi fra Sønderborg Kommune præsenteret lufthavnprojektet for Slesvig. Og hvordan er holdningen så ved det? Og den er meget positiv, specielt fra borgmesteren i Flensborg, Simone Lange, som udtrykte en stor optimisme med de tal, vi kom med og vil selv, der gerne understøtte sådan et projekt, og det samme gælder for så vidt også området. Og det er et stort potentiale, men som sagt, allerede i år er vi jo stegen fra i 17.000-65.000 til vi forventer 100.000 passagerer på lufthavnen i år, så vi er jo på vej. Selve brændstationen, det er jo, hvad det snakker om i hvert fald, at den skulle slå sammen med Sønderborg Brændereningen. Er det nogle planer, man tager med i samme omgang, eller hvordan? Som udgangspunkt i det prospektmateriale, vi har i dag, der forholder vi os til den virkelighed, at vi har vores eget brændberedskab herude. Jeg er udmærket opmærksom på, at der ligger et ønske om, at man tænker, at man i hvert fald sonderer og kommer med en indstilling til, om det er en farbar vej at gå den vej. Så må det jo opvære til en politisk beslutning, om man ønsker det ene eller det andet. Det er to forskellige regelsæt, så